inspirationen til vores underbog. Og så glæder jeg mig over, at der er nogle mennesker, ej og Hong, som tør gå ind i sådan et projekt her, som tør investere mere end deres farstillinger, og som ansætter folk og giver folk en ordentlig behandling i deres forretning, både kunderne og de ansatte. Men der er ingen tvivl om, at de er ambitiøse. Det skal være i orden. Designet skal være i orden. Madkvaliteten skal være i orden. Og de andre, de har været på servicekursus over på teknisk skole, for at det skulle være et nyt koncept, men på den anden side af væggen. Jeg synes også, der er en grund til at sige tak til Utrup Vandværk. Og så tænker nogen af jer, hvorfor nævner han dem? Jo, fordi de ejer grunden, hvor restauranten er på, hvor Hong er lejer, og Ej er lejer. Og man kan jo ikke lave en bygning, hvis ikke man har noget jord at bygge på. Og lige sådan naboen til den anden. Birgit og jeg håber, at det kommer til at gå godt. Og hvis I har nogen brug for at græde ud ved nogle skuldre, fordi nogen er efter jer, så er I altid velkommen. Og jeg synes, det er meget fornuftigt, at de også siger, at vi holder lukket mandag og tirsdag, selvom vi kunne få nogle flere penge i lommen, og selvom vi så kunne komme ned med afdraget hurtigt, så skal man jo også leve. Når I er flittige alle de andre dage, så skal I også slappe af en gang med. Så jeg synes, vi alle sammen skal rejse os op. Fordi vi håber, at det må blive et godt koncept, at folk må blive glade for at komme her, at Hong og Ej må få en god forretning, og at det også bliver et godt sted at arbejde. Så vi udbringer et leve for Ej og Hong. De længe leve! Hurra! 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 Og så lange. Hurra! Mange tak.